glider i. Åh, Martin, jeg får fint. Hej, jeg hedder Johanne. Jeg spiller med i Ramazians nye julekalender, Ramazetternes jul. Jeg har fået besøg af Martina i dag. Og vi skal snakke lidt om, hvordan det er at være med i en julekalender. Ja. Det meste af tiden, der er det jo faktisk kun dig som menneske, der er med i julekalenderen. Du spiller over for de her dukker, som arbejder i Lufthavn. Hvordan er det egentlig at spille over for nogle dukker? Ja, altså, man vender sig lidt til det. Det var meget underligt i starten, fordi det var lidt svært ikke at komme til at kigge ned på dem, der styrer dukkerne. Ah. Ja, fordi du står og skal sådan snakke ind til en hånd. Det er lidt sjovt. Under alle de her optagelser, Johanne, er der sket noget mega sjovt eller noget pinligt? Altså, jeg har prøvet en gang, hvor vi var ude i skoven at optage. Ja. Og så sad de alle sammen og kiggede over på den skærm, hvor man kan se, hvad der foregår på kameraet. Og så var vi lige nødt til at stoppe, fordi at jeg havde en kæmpe stor bussemand siddende oppe i næsen. Og så var vi nødt til at stoppe dem, og så sad de alle sammen og kiggede. Så der kunne de se på den der store skærm, at der lige... Og så var de nødt til lige at sige, Johanne... Den duer ikke. Vi skal lige frem med papiret. Ja. Ja. Du er som sagt kun 10 år. Har det ikke været mega svært at lære alle de her replikker til en hel julekalender? Altså 24 afsnit? Jo, jeg har skulle øve dem mange gange. Man må lidt gøre det til en rutine. Man er i skole, man kommer hjem, man øver replikker, man spiser aftensmad, og man går i seng. Okay, så det har været sådan helt en rutine, der bare har kørt rundt. Ja. Hvordan er det at være barn og være med i en produktion på DR? Altså, der er jo ikke andre børn med end mig. Så altså, nogle gange kan man jo godt blive lidt træt af de kedelige voksne. Hele tiden. Johanne, du skal stå der. Nej, du skal stå der. Og Johanne, din lyd er ikke i orden. Oh. Så gad man godt lige have nogle andre børn og lave noget spas med. At lave noget spas med. Ja. Julekalenderen, den har I jo optaget meget hen over foråret og sommeren. Og du har jo haft den her nissehue på. Ja. Og den her lufthavnsvest blandt andet. Hvordan har det været at have nisse og juletøj på, mens det har været varmt udenfor? Det har været varmt. Rigtig varmt. Det er lidt underligt, fordi man kommer lidt i julestemning, og så er det lidt underligt at være den eneste, der så er i julestemning. Det kunne jeg godt forestille mig. Så der er lidt lang tid til jul. Lige nu der bliver julekalenderen jo sendt på Ramazian. Hvordan har du det med, at du måske bliver genkendt af en masse folk? Jamen, altså, det har jeg det egentlig fint med. Jeg synes, at det er lidt spændende at prøve, fordi at jeg har jo ikke så meget erfaring med at lave tv og sådan noget. Farvel og glædelig jul, og husk at like og abonnere.